ikke at blande mig i, hvad du går og laver, vel? Jeg har fået tilladelsen til operationen. Jeg har en seng derop, der er gigastor. Den står lidt forkert, så jeg tænkte på, om du er frisk. Hallo. Christian, det er mig. Jeg har lige fundet en, der er et med at spille, og han er fuldstændig væk. Hej. Hej. Jeg vil gerne gøre gengæld. Så hvis jeg tager mit liv, så kommer du og passer min hund? Jeg synes, du skal skrive ned til dig selv. Du fortjener dig heller ikke andre mennesker. Hvorfor er du så bange for kærlighed? Niks, du er fuld. Det gider jeg ikke. Jeg siger undskyld.